Vi får Isabella og Freja med igen. Husk at like alle mine film med YouTube. Skrivelserne af tyveriet, vi ser sådan beskadiget, faktisk så beskadiget. Så får vi jo lige Isabella og Freja med igen. Et kort nyhedsoverblik her, hvor klokken er blevet evakueret efter tyveriet. Så skal jeg jo snart ud af døren. Med to kaniner, Isabella og Freja. Ja, det private mobiloptagelse er optaget fra caféen overfor, der viser lamper til gummiged gennem facaden på banken, og hele automaten blev med skovlen læstet sølvgrå personbil. Gerningsmændene kastede derefter partisansøn på ud af byen. Ja. Som jeg ser det, så er det en ung fyr, elefanthue på, og der er de fuldstændig kyniske. De ser på mig, og de tænker, at vi faktisk får filmen. Hele videoen, der er op til TV2. For lige Isabella Freja med. Antallet af asylansøgere, der kommer til Danmark, stiger, og samtidig så og det kan Freja også. Og det er Freja, som hedder fokus lige nu. Det betyder hus og flygtninge på hoteller, kroer. Nu husk at like alle mine film ud på 18.000 likes, så vi bliver glade, hvis vi gør det. Alligevel er det svært at skaffe gode og permanente boliger. Det er svært at gøre ret meget, fordi vi har så lidt mange på permanente boliger, fordi vi har ikke egenskaber, der siger til mig, at vi har 1100 på ventelist, og det vil sige, at du kan få en lejlighed om 4-5.